velkommen til den her video. Vi beklager rigtig meget, fordi at det har været så lang tid siden, at vi har filmet. Men det er simpelthen fordi, vi har haft så travlt oppe i skolen, så vi har ikke rigtig haft tid til det. Men vi vil se, om vi kan prøve at få filmet lidt mere. Så velkommen til den her video. Vi er i sommerhus lige nu. Min farmor og farfars sommerhus. Det er den 27. december. Ja, det har allerede været juleaften, så vi vil lige lave eller jeg vil i hvert fald lige lave et lille julegavehaul, og så måske en lille house tour. Det får vi at se, om vi får tid til. Ses. Hej igen. I kan lige få lov til at se rummet, ikke? Fordi det er sådan lidt nemmere for mig også. Så ja, I får lige et klip hurtigt. Så det var bare lige en hurtig room tour. Ja. Jeg sover i nederste køje. Og Alberte, hun sover her med alle hendes millioner bamser. Hej. Seriøst. Nu er jeg kommet hjem. Du kommer hjem fra Fister. Outro Power Tumbling. Det er faktisk så lang tid siden, de ved ikke engang, du er kommet på det hold. Nå. Du kan bare lige forklare. Ja, jeg kom på Outro Power Tumbling hold. Det gjorde for en halv år siden. Halv år? Jo, det er et halvt år. Nå, ja. Mor, hvad vil du bruge? Det er fordi, vi skal til opvisning, så skulle til spring i dag, fordi opvisning er i aften. Igen, undskyld det der kaos der. Men vi får gæster på besøg her i sommer. For helvede bare det. Der sidder en ledning der, du kan jo. Vi stiller jer lige her, så kan I se os omrokere det her rum her helt fuldstændig. Kan man se sådan der? Ja, Der er en kokoroch derovre. Vil I se kokorochen? Prøv at se. bare et løft. Det er kokorochen. Stil lige kameraet op. Okay. Nej, men løft. 3. Der er en kokoroch. Løft. Nej, den skal ikke længere. Det er fint. Den er uhyggelig. Vil du ikke bare please tag nu den der stol ud fra pokker. Nej, fjern stolen. Fjern dig! Fjern stolen. Fjern stolen. Hvor? Ud herfra. Bare ud. Bare ud. Ud af det rum. Ej, for helvede. Nej, for... undskyld, vi havde egentlig tænkt os at lave et julegavehaul, jo. Men det får I også. Det får I senere. Det får I senere. Nu, vi vender tilbage, når vi er færdige, okay? Okay, nu skal I se mig. I skal lige se mig. Ja, men det er min seng, ikke? Jeg har faktisk lavet en hel room tour. Så klæder den op her. Igen, vi vender tilbage, når vi er færdige. Vi blev endelig færdige. Det tog meget lang tid. Vi skal lige vise jer det, ikke? Fordi... Wow. Du skal stå der. Don't close the lights. Alberte. For helvede. Hvad fanden er det? Nu vil jeg lave mit gavehaul. For det første, så fik jeg det her sæt sengetøj. Mega lækkert at sove med. Så fik jeg sådan en Heartstopper malebog, som jeg ønsker. Ej, så langt. Ja, I kan lige se lidt. Hun har taget min and. Nej, du kaster den selv på. Giv mig min and. Ja. Giv mig min and. Hold nu med den, Alberte. That's a squirrel. Nå, ja. Jeg finder lige de andre gaver frem. Okay. Ja. Jeg fik sådan et virkelig sødt sæt nattøj fra H&M med sådan en hjerter på og sådan noget. Sådan virkelig fint. Så fik jeg de lækreste bukser nogensinde. De her bukser, og de sidder virkelig godt og sådan noget.
Jeg folder dem lige, så finder jeg lige de andre ting. Okay, jeg har fundet de andre ting. Der var faktisk også en af mine adventsgaver, som jeg fik. Men okay, så fik jeg den her virkelig, virkelig lange denim noget. Jeg viser lige et klip af den. Så fik jeg også, hvad det nu det hedder, en af de der sweatshirts der fra Boom Boutique. Jeg kan lige ret kameraet. Ja, og den er så lækker her på. Ja. Så fik jeg den her jakke. Jeg fik faktisk 2 af de der trøjer der fra Boom Boutique, så derfor skal jeg have den ene af dem byttet ud, fordi det er sådan lidt at have 2 af den samme trøje. Ja, så fik jeg også de her sweatpants. Det var dem, jeg fik i adventsgave, og de er virkelig lækre på. Sådan, altså, det er bomuld inde i sådan noget. Jeg kan lige virkelig se det godt. Ja. Så fik jeg også en masse sådan skincare og sådan noget. Så jeg går lige ud på badeværelset og finder det. Så fik jeg den her face wash fra Florence by Mills. Ja. Den dufter virkelig godt sådan af lavendel og sådan noget, og agurk. Jeg fik den her ansigtscreme i sådan et sæt fra Florence by Mills. Den dufter virkelig godt af lavendel og sådan noget. Og så fik jeg den her face mist i samme sæt som den anden ansigtscreme der fra Florence. Og så fik jeg også en face wash i det sæt fra Florence. Jeg har den bare ikke lige med, fordi jeg tænkte sådan at have 2 face wash, men det gad jeg ikke lige. Så fik jeg de her par øreringe. Ja. Virkelig flotte, ude fra Naturalese af Like What The Flip. Så fik jeg den her fra Florence. Det er sådan en læberpomade. Meget lyserød. Ikke lyserød på læberne, men også. Ja. Og den dufter og smager virkelig godt. Jeg vil ikke råde jer til at spise den, men altså, hvis nu I kommer til det, så ved I bare, at den smager godt. Og så fik jeg den her halskæde ude fra butikken af, altså Naturaleza. Ja. Den her halskæde. Sådan der, den her halskæde fra Naturaleza af. Den er virkelig flot. Og så i min pakkekalender i juleaften, der fik jeg den her balsam fra Monday. Ja. Og så fik jeg nogle høretelefoner. Og de er så gode. Så gode. Ja. De her høretelefoner, de er så lækre. Sådan virkelig gode. De hedder The Sound Living, tror jeg. Og så kan de sådan snappe sammen sådan her. Wow. Og så... så tror jeg, at resten af mine ting ligger derhjemme, faktisk. Så dem kan I få at se på om ikke så lang tid. Ja, nu får I en house-tour, tænker jeg. Fordi det har vi vist tid til. Nu er det Alberte. Fordi Alvia, hun er gået, så jeg har taget kameraet. Ikke se til hende. Men jeg er i gang med at tegne en meget sej ting. Jeg tænker mig at gøre på hele papir. Oh shit. OF. Vi ses. Kom med mig. Nu viser jeg hvad jeg har fået i julegave. Okay, den første ting. Det er den her Squishmallow. Jeg elsker den, og den er kæmpe. Det her er min hånd i forhold til den. Ja, okay. Så har jeg fået den her lille Squishmallow. Så har jeg fået den her store Squishmallow. Så har jeg fået den her Squishmallow. Og så har jeg fundet min søster. Og ja, det jeg mere har fået, det er, jeg har fået den her trøje. Den er virkelig blød. Så har jeg fået sådan en her trøje. Og så har jeg fået nogle jeans. Dem her. Sådan jeans normalt. Ja. Og så har jeg fået en sort trøje. Jeg har ønsket mig dem, og jeg er så glad for dem. Glad for alle de her, hvor jeg har fået. Og så har jeg fået den her kattetrøje med katte, der siger hej og hello. Ja,
Og det er det, jeg har med. Okay, jeg har også fået sådan en A-lampe, hvor så A'et, der er små lys inde i. Og det er bare godt. Jeg viser jer det, når vi kommer hjem herfra. Ja, den A-lampe har jeg fået. Så har jeg fået sådan en diamant art med sådan en lille mops hund. Så har jeg fået et duftlys, der dufter af nektarin, og den dufter virkelig godt. Virkelig godt. Og den kommer fra Naturlese, og den er sund for jer. Så. Jeg har fået et sådan til at hækle. Et hækle, sådan en lille taske med mega mange hækleting. Og så har jeg fået en hæklet trøje. Det er ikke den her, det er bare mig, der er mærkelig. Men så har jeg fået en hæklet trøje, hvor den er virkelig blød. Du fik også den der stol, der skulle byttes. Ja, jeg har fået sådan en Theodor størrelse stol. Ja, det er Theodor størrelse sækkestol. Den er, altså, nu stiller jeg mig lige op, så I kan se det. I forhold til mig, skår den mig. Altså, det her, det er ryglænet på den. Det er Theodor størrelse, så det er sådan en lille sækkestol. Nu vil vi lave en house-tour. Bare sådan en hurtig en. Kom ind, kom ind. Det her, det er mit hus nu. Okay. For det første, det her, det er et rum, man kan gå. Er der nogen derinde? Nej. Kun på toilettet. Ja, man kan gå herind. Det er vores forældres soveværelse. Med, ja, alting. Støvsuger endda. Meget fancy. Så er det 2 skidt. Okay. Det her, som sagt, så er det her vores værelse. Jamen, vi har vist det, så I kan bare lige få en hurtigt. Ja, og så kommer man den her vej. Der har vi vores sko og jakker og spejl. Ja, så kommer man ind i det her værelse. Det er der, hvor vores gæster kommer til at sove. Ja. Så vi ret op der og sådan. Ja. Har farfar glemt hans boghår? Og vi viser ikke lige toilettet lige nu, fordi der er lige et menneske derinde. Men til gengæld kan vi lige vise malerierne i gang. Så er der sådan en rigtig flot gulv. Det her, det er en ajersenip. Det er en ajersenip. Ja. Meget vigtigt. Kort over Danemarke. Og Skandinavien, tror jeg. Nej, det er Jo, det er Skandinavien. Det her, det er ikke Danmark. Det er Danmark, det der. Det er i gamle dage. Nå, ja, det er ikke noget. Så er det her også en plakat. Så har vi køkken her. Mit køkken, for at være specifikt. Køleskab med fryser indbygget i. Et lille skab dernede. Og ved I hvad? Vi har A'eren til ærerne. Det ligger dernede. Bare lige bag rullerne. Okay, kom her. Så rigtig smuk køkken, ikke? Der holder vores bil. Og bacon og Ja. Det er fordi, vi snart får gæster på besøg, så vi er lige i gang med at gøre klar. Okay, så har vi Dexters mad og vand her. Ja. Og så går vi over til spisebordet med en halvspist kaki. Alberte kan rigtig godt lide kakken. Og så Albertes powertumbling tøj, fordi hun skal til opvisning i dag ved powertumbling. Meget spændende, ikke? En gris. Så er det her udenfor. Og så er vi i gang med at tørre min overtrukstrøj. Ja, fordi der var en plet på. Ja. Så er der sådan en fin lille lænestol, der er også vores forældres bøger og brændeovn. Så det her, det er sådan lidt spisestue og sådan noget. Så har vi alt muligt service og tallerkener og sådan noget, og flere plakater. En gang for sådan ret lang tid siden, ikke? Så var der ikke det her rum, men så var der væg her, så vi sad og spiste her, og så var der sofa derovre. Ret vildt at tænke på. Ja, det har det. Kan du ikke huske det? Dengang vi var helt små. Nå, det her, det er så stuen. 2 lounge-stole og tv og lampe og brætspil, vi selv har taget med. En bog mere, slik, fordi det spiser vi i går, og vi fik ikke. Og så... Nå, jamen, det har jeg også gjort. Jeg fik slik til morgen. Så har vi en masse spil og bøger og sådan noget som sommerhus, som er vores farmor og farfars. Rigtig virkelig lækker sofa. Jeg lå faktisk og sov på den her i morges. Vi fandt dem. Så nu vil vi fodre ærerne. Vi ses, når vi har taget sko på og klar til at gå.
Det er ret sindssygt, at det der æren der, det bare kom helt op til os. What the flip? Det er lidt crazy. Hvis vi spotter ærenet igen, så skal vi nok filme, og ellers så ses vi, når vi skal hjem. Vi ses. Vi skulle lige have lidt M&M's. Nå. Meget lækkert, ikke? Vidste de, at man kunne det her? Eller er det bare mig? Nu har jeg bløde læber med en smøl. Nå. Jeg tror, jeg vil sidde og spise M&M's, og så læse. Vi lavede en video, hvor at vi så et æren, og jeg rørte næsten ærnet. Hun tog noget ud af hånden på mig, men vi kan ikke finde det. Så bare lige for, at I ved, at vi har fundet noget der næsten. Vi fik det bare ikke helt på kameraet. Vi tror, at kameraet kom til at lave et eller andet dumt, eller så er jeg kommet til at lade være med at trykke på knappen. Ja. Det er også fedt. Vi fik den ikke på kamera. Nej, men jeg rørte næsten et æren. Oh my god. Nå, mor, kan vi godt beholde ham? Mor, kan vi godt beholde ham? Ja, den er virkelig sød. Hej, det er næste dag. Er det ikke den 7. Det er 4. juledag. Det er der ikke noget. Det er 28. Jeg tjekker lige på min telefon. Det er den 28. Det er 4. juledag. Den 28. december klokken 16:32. Ja. Okay, og vi er lige i gang med at få... Vi er lige i gang med at gøre rent, efter vi har haft gæster på besøg, fordi de har jo sovet herude og sådan noget. Men det er fordi, så skal Bert sove dernede i nat, og så sover vi ved siden af hinanden. De her senge, de er virkelig hårde. Ja. Jeg kunne ikke sove. Så prøv lige at se her. Her kunne jeg godt sove. Vi skal i svømmehal i morgen. Ja. Nu må jeg lige hjælpe os med at gøre klar. Fordi, som I kan se, så ligger alting lidt bare og flyder på gulvet lige nu. Vil du have nogle puder til væggen? For jeg har bare stjålet alle sofapuderne. Ja, jeg lagde oven på 4 sofapuder i går, fordi vores madrasser er så hårde oppe i sengene. Så jeg havde lagt dem sådan der, og så lagde jeg oven på dem. Alle 4. Nå, men vi har faktisk næsten lige været ude i Nørre by og shoppe. Vi har været inde i nogle butikker, inde på en café og inde i vores bedstemors butik, Naturaleza. Jeg tror, hvis det larmer lidt, at bare lige... vi er lige blevet færdige med det, som I kan se. Der er ikke nogen, der sover deroppe, så... Ja, måske vi laver nok et eller andet med det senere. Finder vi ud af. Ja, vi vender tilbage, når vi skal se noget film. Nej, vi skal organise med dem. Organize? Okay. Ja, vi ses lige om lidt. Hello, my darling. These are the snacks for the movie that we are gonna watch later. Hej, nu har Alvia efterladt mig. Jeg vil bare lige vise, hvad for noget slik vi har. You know. Vi har det her. Haribo Flower Sour. Og de er bare virkelig gode. Så har Alvia nogle M&M's Salted Caramel. Og så har jeg sådan en her. Squeeze med æblesmag. Hun kommer igen. Hej igen. Jeg vil lave min skincare routine på dette fjes. Har du en hårløsig? Nej. Ved du hvad? Har du ikke sådan en hårbånd? Jo, det har jeg sgu da også. Nej, jeg gider. Nej. Oh my god. Jeg finder den lige. Hvorfor bruger jeg en blyant som elastik lige nu? Hej. Hun glød i gulvtæppet. Ja. Okay, nu er vi helt klar. Så først, kig på mig. Så har vi den her Florence, hvis I kan se det. Florence Face Mist. Ja. Den fik hun i julegave. Fik den i julegave, som I har set. Kig på mig. Luk øjnene.
I can't breathe. Okay, så tager vi den her face wash fra Florence. ASMR. Okay, kig på mig. Så tager man lige 3 pump, og så kører man det. Skal det her vaskes af? Ja. Det stinker. Jeg vil også lave min makeup. Undskyld, Millie Bobby Brown. Men det lugter meget kraftigt af noget. I can't breathe. Okay, gå lige ud og vask det af. Nej. We're back. Er du klar? Okay. Så tager vi den her facial moisturizer fra Florence by Mills. Hvis jeg får udslæt, så giver jeg dig skylden. Nej, du skal give Millie Bobby Brown. Hvorfor er der klumper? Det ved jeg ikke. Millie, why is there clumps in this? Don't. Vi vender lige tilbage. Hej, vi beklager rigtig meget, at I ikke lige fik mere af det der Skincare. Ja, hvor jeg laver det på hende. Men det er simpelthen fordi, at der ikke lige var mere strøm på kameraet. Så, men vi er simpelthen hjemme fra sommerhus nu. Yeah. Ja. Ja. Ja, vi er faktisk kommet hjem fra sommer. Ja, det er den 30. Ja, shoppingtur i Esbjerg. Det er den 30. Så det er faktisk et par dage siden. Ja, så vi vil lige vise jer, hvad vi har købt. Ja. Så vi var i Broen. Og jeg købte de her øreringe inde i H&M. Nogle virkelig flotte nogle, hvis I kan se dem. Så var vi i Monkey, eller Monkey, jeg ved ikke, hvad man kalder det. Og der købte jeg den her sådan lidt gennemsigtige trøje. Ja. Og endnu en trøje derinde. Yes. Det var faktisk bare det, jeg købte. Nej, vi var også i Normal. Der købte jeg sådan en, eller der købte vi sådan en sleek bag hårbørste. Jeg ved ikke lige, hvor den er henne. Ja, sådan en her. Ja. Og så købte vi glimmer, fordi vi vil have glimmer i håret i morgen, nu hvor det er nytår. Og så Alberte, hun købte det her sweatpants sæt. Kom her. We need to show them. Den der trøje og de der bukser. Ja. Alberte er lige gået i gang med et Lego-sæt, hun købte. Fordi at hun ville bytte det. Eller bytte noget andet. Og så fik hun en masse penge tilbage, så derfor købte hun et ret stort Lego-sæt. Nu står hun lige og bygger. Og jeg vil have ryddet op på mit værelse, fordi vi lige er kommet hjem fra sommerhus. Så. Jeg vil vise jer, hvad jeg har fået i julegave. Jeg nåede ikke at blive færdig, og nu er vi hjemme. Så ja, nu får I at se, hvad jeg fik. Så ting, det er sådan en her. Pigerne fra Stjernedagen. Emilie Gori, der har skrevet. Ja, og den har jeg ønsket mig. Så jeg er glad for den. Så har jeg også fået en lampe, hvor der står A på. Og den lyser op sådan her. Og så sådan en meget flot lampe. Ja. Så har jeg fået en stearinlys, der dufter en nektarin. Og den dufter virkelig godt. Så har jeg også fået det her af min søster. Det er sådan en spargris, og så er der slik inde i. Og der er også... skal lige have. Og så er det... har hun også selv lavet den her til mig. Så har jeg fået den her sådan Diamond Art af en mops. Jeg har fået sådan nogle her i blå, men jeg har spist den, fordi den smagte virkelig godt.
Jeg har fået nogle ting, der skulle byttes. Og så har jeg brugt pengene fra det, der skulle byttes. Og så har jeg købt det her Lego-sæt. Sådan, hvor der er mega mange blomster. Den er jeg glad for. Jeg har fået den her trøje med katte, der siger hej og hello. Så har jeg også fået den her trøje med sådan små knuder i siden her. Den er også bare god. Jeg har fået også den her trøje. Det er sådan en med en lang nakke, som man folder ned. Fået en mere trøje, og det er den her. Sådan mega blød en med blomster. Men jeg kommer lige med, at der er en kat, der skriger. Den er forkølet, og så nyser helt sindssygt lige nu. Jeg har fået bare en helt normal sort trøje af mine forældre også. Scheisse. De her bukser. Denne her bamse. Og den her. Ja, den har jeg også fået. Og så havde jeg nogle ting, der skulle byttes. Så jeg har selv kunnet bruge penge på det. Så jeg har købt den her virkelig bløde trøje fra... Jeg ved ikke, hvor den er fra. Nå, jeg ved ikke, hvor den er fra. Men jeg har købt den i Nielsens. Og så har jeg fået de her bukser. Det er også sådan en lounge bukser, man kan bruge sammen med. Og så, ja, og jeg købte også den her for de penge, jeg skulle bytte med. Jeg tror, det var det. Og ellers så filmer jeg lige, hvis jeg finder mere. Men nu skal jeg have ryddet det her lort op. Scheisse. Jeg kan lige vise jer, hvor slemt mit værelse ser ud lige nu. Ja, jeg ved det. Det er bare lige meget, okay? Lige meget. Vi overlever. Altså, jeg er endelig kommet i gang med at rydde op efter en time. Så ja, bare lige for at holde jer informeret. Jeg vil vise jer noget sødt, fordi Dexter, han ligger her og sover. Nå, jeg vil også vise jer, hvad nu det hedder, Lego-sættet, jeg byggede. Jeg blev færdig for noget tid siden. Ja. Og der er det. Beautiful. Nå, det var bare det sidst. Hej, jeg har min ven her. Nu får I. Det her, det er min ven. Ja, hun hygger sig bare. Jeg skal bare lige... Vi er på vej til nytår. Ja, det er nytårsaften i dag. Og mig og Elvira, vi har ikke tænkt os at få det her ud af håret indtil næste nytår. Jeg tror aldrig, vi får det ud af håret. Jeg vil bare vise, hvad jeg skulle have på. Så. Jeg er nødt til at stå på en stol. Sådan der. Bye. Hej! Glædelig nytår! Vi er i gang med at gøre os klar, og vi laver mad og klar og sådan noget. Og prøv lige at se mit hår. Glimmer over det hele. Bare perfekt. Ja. Det her vores søde mor er i gang med at lave, ikke mor? Jo. Yes, hun er meget travlt i køkkenet. Og Dexter er en hygger. Og vi er i gang med at gøre os klar, som sagt. Så nu synes jeg lige, skal se, hvad jeg tager på. Jeg tager sådan en gennemsigtig-agtig trøje på. Og så sådan en undertrøje-agtig crop top indenunder. Og så en denim nederdel og strømpebukser. Of course, normale sokker. Altså, det bliver man nødt til. Og så meget smukke øreringe. Ja. Og så glimmer selvfølgelig. Det er crafting glimmer og hårgel, vi har mixet. Vi ses senere, når vi skal til afsted. Hej, vi er på vej til sted. Vi skal holde nytår ved et vennepar. Så det bliver rigtig hyggeligt. Prøv lige mit hår, ikke? Det ligner lidt lort. Samtidig ser det virkelig godt ud. Vi tager afsted nu her, så vi ses måske når vi kommer hjem. Jeg er ikke helt sikker. Hej. Godmorgen. Det er den 1. januar, og vi er stået op for ikke så lang tid siden. Jeg tror snart, vi er ved til at slutte videoen af. Ja, fordi vi starter snart i skole igen. Så. Men vi får lige så godt farvel. Og så ses vi næste gang. Jo. Farvel. Vi ses snart igen. Fandt jeg lige, Alberto. Vi vil afslutte videoen nu. Så tak for nu.
Og vi ses på senere på et andet tidspunkt. Husk at subscribe, hvis I får lyst. Det er nemt, det er gratis, og det er lækkert. Har du noget, du vil sige? Ren. Miau.